Hey, første time at sige, at det kan sende tilbage med endnu en lille video. I dag så skal vi være en flok rigtig store nørder, som I nok kan læse på titlen. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal give den, hvad titlen kommer til at hedde, men den kommer nok noget til at, sådan, den får, giver dig lyst til at klikke. Men hvad vi skal snakke om, det er, at jeg fik en besked her for nylig fra en fyr, der var meget interesseret efter at have set min live commentary, hvor jeg snakkede meget om The Ultimate Spider-Man-serien, som jeg har fortalt af, at jeg er en stor fan af, og at jeg har læst for eksempel her for nylig, og jeg har læst den for lang tid siden, og jeg har bare været en stor fan af det. Så hvad jeg vil gøre i den her commentary er lidt inspiration af en af mine yndlingskommentatorer, som hedder iPone Star for Hire. Pone, han har tidligere lavet en commentary, hvor han satte sig ned og snakkede om Doctor Who, og faktisk gik igennem hele Doctor Who-serien, og det var meget interessant, og det fik faktisk, gav faktisk mig en indblik, hvad end i den serie handlede om, selvom det var ikke noget, jeg havde lyst til at se alligevel. Så hvad jeg vil fortælle her, det er, jeg vil muligvis lave lidt lille smule reklame og fortælle, hvorfor måske, hvis du nogensinde har overvejet og gerne vil læse en comic book, så kan jeg ikke andet end anbefale Ultimate Spider-Man som din første, og nu skal jeg fortælle dig, hvorfor. Hvad vi lige gør først, det er, at vi forklarer, hvad er Ultimate Spider-Man, hvorfor hedder den Ultimate Spider-Man? Ultimate, det hedder den ikke på grund af, at det skal være, ja, det vil jeg lige hurtigt sige, det er på ingen måde det samme lort, som Disney, de har smidt ud på deres, den der Ultimate Spider-Man, de også kalder den. På ingen måde, bare få den fuldstændig ud af dit hoved, det er overhovedet ikke tæt på. Godt, lad os komme videre. jeg hader den serie. Men Ultimate, det er basically et univers. Der findes forskellige universer inden for Marvel-serien. Der findes forskellige, der findes rigtig mange forskellige Spider-Man. Der findes rigtig mange forskellige Peter Parker. Der findes rigtig mange forskellige livshistorier omkring dem. Og i det her Ultimate-univers, der er det basically, hvad de har valgt at gøre, der gjorde virkelig Ultimate-universet specielt. Det var, at de gjorde det lidt mere moden. Så det var lidt mere for modende læser, ikke voldsomt meget, men det gjorde det gav en god modenhed. Altså folk, superheltene, de var ikke lige så usårlige. Altså folk, de dør i Ultimate-serierne, det gør de. Nogle heltene dør også. De der side characters, de dør også nu. For eksempel i Ultimate X-Men, spoiler, der dør Scott, og der dør hvad hedder hun, Jean? Det kan jeg ikke huske. Jeg læste den aldrig færdig, den serie. Lige meget, vi snakker om Spider-Man. Men lad os komme ind i historien. Også med Spider-Man starter som alle andre Spider-Mans serier, det er, at faktisk så nogle af dem, de starter efter, han er blevet bit, men her, der starter vi før. Og der er det den typiske historie, vi alle sammen kender. Han bliver bit af nederkop, radioaktiv. Men der er nogle forskellige andre ting, som er specielle. Det er, den her nederkop, den er produceret af Osborn. Som er, I nok allerede kender, fordi jeg gider virkelig ikke at forklare, hvad Spider-Man er. Hvis I ikke ved det, så allerede sluk her. Så jeg snakker som om, I godt nogenlunde kender karaktererne. Men Osborn, han har produceret den her edderkop med en gene, der hedder det hedder bare OZZ, os. Det er et ligesom et kemikalie, en ting, som han bruger til at lave supersoldater, whatever. Og deres første eksperiment er på den her edderkop, så man får sådan en lang forklaring, hvor han sidder og fortæller om et eller andet gud, og han er allerede max syg fra starten af. Og så kommer man sådan i Peter Parkers liv, hvor man simpelthen ser ham og hans hverdag, og hvad der forskellen er, det er, at han faktisk, i stedet for at man ser i nogle Spider-Man-serier og comic books, det er, at, at han plejer at skal skaffe The Girl, i nogle tilfælde, i det her tilfælde Mary Jane, fordi der er faktisk nogle serier, hvor det er nogle helt andre. Det tror jeg også, I ved, efter den nye Amazing Spider-Man film, den kom ud, at der er nogle forskellige andre, han faktisk også, nogle serier, han har startet ud med. Men i det her tilfælde, der er det Mary Jane, og forskellen her er, det er faktisk de to, de starter som bedste venner. Mary Jane er en lige så stor nørd som Peter, som var en stor ændring, fordi det plejede jo hun slet ikke at være. Hun plejede at være drama queen og the woman in distress, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det var slet ikke, det var lidt af et sjovt valg for dem, og det var faktisk et interessant valg, og det gjorde faktisk det meget mere interessant at læse. Deres alder er også meget specielt, fordi de er faktisk kun 15 år, og det sjoveste er, når du læser det igennem, ikke? Så opfører de sig, beklæder sig, snakker, og deres modenhed, det svarer til en 18-årig, altså, eller over, hvis ikke mere. Altså, det er voldsomt. 15 år skal de så til være. De går første år i high school. Og Spider-Man, eller Peter Parker, han bliver bit i første issue, det gør han, og issue, det er en
i en comic book, det er, hvad man kalder det. Han bliver beat i første issue, men der går faktisk helt op til 4, jeg mener vist 5 issues, før han faktisk tager dragten på. Der går faktisk også op til 4 issues, før Uncle Ben han dør. Så der er rigtig meget, hvad de har fokuseret på her, det jeg elsker ved det. Der er meget mere historieforklaring, der er meget mere historiefortælling, end bare den sædvanlige beat-up, som gør det endnu mere interessant at læse, og ikke bare den sædvanlige, jamen, her skurk beat ham, og så er vi færdige. Nej, der er meget mere forklaring til det. Og hele også den måde, det er tegnet på, det er en meget nymoderne tegnet tegneserie. Serien den er vist for, hvis jeg husker rigtigt, 2008, det var der den startede og sluttede i 2010, hvis jeg ikke tager fejl. Og derfor var det meget moderne, så det er ikke noget gammelt, noget du kommer til at sidde og læse. Det er nymoderne skrevet og tegnet comic book, så det er rigtig flot at læse, og jeg elsker artformen. Og der er bare rigtig meget forklaring og historie, altså der er de sædvanlige karakterer, som vi alle sammen nogen kender. Men hvad der har gjort specielt ved for eksempel skurkene, det er, at de er blevet pimpet lidt op, de er lidt mere interessante, og det er ikke bare igen den sædvanlige. Hvad de gjorde ved Ultimate Spider-Man, det var, at de gjorde faktisk gav en grund til, at måske nye kommer og læse. Og det gode ved den er, at der er kun 160 issues, og nogen siger, wow, det lyder alligevel så meget. Ah, det er det ikke, fordi en comic book, det er omkring 20 sider. Og I ved godt, en comic book, det er meget hurtigt, man kan meget hurtigt skimme en comic book igennem, hvis man er god læser. Altså, det er jo ikke en novelle, vi sidder og læser for hver gang, ikke? Så det er faktisk ikke særlig meget. Men du får en fantastisk oplevelse, en fantastisk indblik af den her serie, og du bliver virkelig følelsesmæssigt afhængig af serien. Det gør jeg i hvert fald. Jeg elsker den følelse, når jeg sidder og læser en comic book. Jeg kan virkelig blive... Jeg har grædt, det kan jeg. Altså, der er nogen, der kan se en film og kan græde. Jeg kan græde over en comic book, når jeg sidder og læser noget. Nu skal jeg fortælle jer, hvorfor. Og nu kommer den store spoiler, og det her, det er hvad, der gjorde den her serie meget unik. Men det skete også her i sidste år. Eller det vil sige, i slutningen af nummer 700 Spider-Man, hvis nogen af jer ved det. Men nu kommer der spoiler, gigantisk spoiler. Så allerede, jeg giver dig 5 sekunder nu. Hvis du ikke har lyst til at høre det her, så sluk nu. Fordi det kan faktisk for nogen ødelægge det her for dem. Så hvis du virkelig har måske overvejet ting, der at læse den her, så lad være med at lytte inden for de næste 2 sekunder, okay? Hvad der gjorde den her serie speciel, det er, Spider-Man Peter Parker dør til sidst. Han dør i issue 160. Ikke noget med, at han kommer tilbage, han dør. Og det var virkelig et chok for rigtig mange, men det var også det, der igen gjorde Ultimate-serien simpelthen så speciel, at de turde tage de her chancer, og der var rigtig mange, der simpelthen ikke kunne lide det. Jeg var en af dem, der var sådan lidt splittet på det. Selvfølgelig var det da ærgerligt at se, at han dø. Men samtidig så gav det virkelig en spice, som ingen af de andre, de rigtig havde. Og det var det, der virkelig satte prikken over i på den her serie. Jeg tror lige, jeg kan lige vise et billede, fordi jeg har serien på min computer. Jeg kan lige vise et billede. Det kommer op nu. Det kan jeg lige tegne til mig selv. Der kan I se, det er den aller sidste scene, og der er virkelig rigtig meget følelse i den. Så jeg vil ikke rigtig gå kommentarerne længere, for jeg får garanteret besvær ved at skaffe klip til den her, for jeg har faktisk ikke noget klip endnu, men jeg har sådan lyst til at snakke mere om det. Hvis I har nogle spørgsmål, så kan I PM mig, det vil sige privat beskeder, så kan jeg godt forklare jer, hvor I kan skaffe serien gratis. Og så, hvad hedder det, har jeg ikke mere at sige om det. Ellers er det Christian Sejne ud, tak fordi I hørte med, så med. Læg jeres kommentarer nede i beskrivelsen. Hvad? Fail. Læg jeres kommentarer nede i kommentarfeltet med jeres igen. Jeg vil gerne høre måske jeres yndlingssuperhelte, som jeg gjorde lidt i live kommentaren. Måske jeres mening. Har I selv læst den her serie? Hvad synes I om den? Eller bare spørgsmål i hele tiden. Eller så PM mig, hvis der er noget, I gerne vil vide ekstra. Så vil jeg være glad for at fortælle om det. For tro mig, jeg elsker at snakke om det her. Jeg er en gigantisk nørd omkring det. Ellers er det Christian Sejnød. Tak fordi I så med, dogs. Og vi ses. Lige inden vi slutter, så vil jeg gerne lige sige, eller spørge, om der er nogen af jer, der lagde mærke til gameplayet, som kørte i baggrunden af den her commentary. For hvis I gjorde, så lagde I nok mærke til, at det var nok det mest shittiest gameplay, man kan finde nu til dags. Grundlaget til at valgte det her gameplay var simpelthen grundlaget for, at jeg ville se, om der var nogen af jer, der reagerede på det. Om det er rigtigt, hvad man siger, at de fleste ikke rigtig lægger mærke til gameplayet og mere lytter til commentaryen. Det her, det er ikke noget, jeg vil gøre igen. Bare rolig. Jeg har en standard for commentaries, men jeg tænkte, det ville være lidt sjovt for lige at prøve at se, hvordan I reagerede. Inden vi slutter fuldstændig af med den her commentary, så vil jeg gerne vise jer et klip for en video, som er lavet af nogle fans af Ultimate Spider-Man. Undskyld for baggrundsstøj, vi har gæster. Og den hedder
The Death of Spider-Man, som jeg forklarede før han dør. Link i beskrivelsen, hvis I gerne vil se den fulde, men jeg advarer, den er heavily, den skriger spoiler. Så hvis I virkelig ikke har lyst til at se det, og bare har lyst til at vente og se det for jer selv, hvis I har tænkt jer at læse den her tegneserie, så vil jeg helt klart foreslå, at I ikke piller ved det link, og først går hen og ser det bagefter, når I er færdige. Men nu kan jeg vise noget, der ikke rigtig er spoilt. Det er den aller sidste del af den her video, den her downloader, og tænkte mig lige at lægge op. Håber ikke at få nogen copyright for det. Da jeg ikke tager nogen form for credit for dem for det. Det er ikke mig, der har lavet det her. Det er for den video. Og igen, link ned i beskrivelsen til den fulde video. Men det her, det er sidste del af videoen, som ikke var noget som ikke var i selve tegnefilmen. Det er noget, de her, de selv har lavet. Der lavede fanfiction. Og basically, den summer alt, hvad hele den her tegneserie. Hvis I kigger baggrund, så kører der et slideshow af hele tegneserien. Eller i hvert fald de store punkter. Og så er der nogle special quotes igennem serien, som man kender, hvis man læser det. Men ellers så vil jeg slutte af med det, og så ses vi næste gang. He's really hurt. What did you do, boy? What did you do? It's okay. I did it. Just hold on. The ambulance is on the... Don't you see? It's okay. I did it. I couldn't save him. Uncle Ben, I couldn't save him. No matter what I did. But I saved you. I did it. Father had a philosophy that he held to pretty strongly, and it's one that served him very, very well. He believed that if there were things in this world that you had to offer, things that you did well, better than anyone else, things that you could do that helped people or made people feel better about themselves, well, he believed that it wasn't just a good idea to do those things. He believed it was your responsibility to do those things. Don't try to be something else. Don't try to be less. Great things are going to happen to you in your life, Peter. Great things. And with that will come great responsibility. Do you understand? Great responsibility. The guy stands for something. Who else you know that just goes out there and helps people with no agenda? Guy doesn't care what you say about him. He helps people. Are you kidding? You took a bullet without even hesitating. When you grow up, you're going to be the best out of all of us. Because I'm a study of human moves, kid. And with all that's happened to you, with all that's been said and done to you and by you, it looked to me as if we were all witness to the birth of the next big supervillain. And I wanted to be ready. In fact, now, I see that the opposite is true. Now I see that I'm watching the birth of someone really special. God put me here. God saved my life. And God gave me the power to help Spider-Man. I know this now. I will fight the entire world for him. Peter, I love you. You're my son. In my wildest dreams, I couldn't even imagine that you would have grown up to be this good of a person. You are the best parts of your father, your mother, and my Ben, all rolled up into one amazing person. What's so special about Peter Parker? Everything.
You're dead good, kid.